Og her har vi så restauranten på Kilaguni Lodge. Det er den med den udsigt, der er så fantastisk flot. Rødt sand omkring vandhullet her. Savannen i baggrunden. Og længst ude i horisonten er bjergets anden side. Det er klart vejr. Faktisk her til morgen kunne man se Kilimanjaro lige i den her retning her. Fantastisk flot.